Jeg har altid været stolt af at være en del af Aarhus. Stolt af at være en del af et fællesskab, hvor der er plads til både de små glæder og de store drømme. Et Aarhus, som er farvet af forskelligheder, men hvor skellene mellem mennesker aldrig bliver for store. Vi har altid haft tårnhøje ambitioner. Vi skal være verdens grønneste hver dag. Og vi ved godt, at ingen kan gøre alt, men vi kan alle sammen gøre noget. Og det er hverdagens små valg om, hvad vi spiser eller hvordan vi transporterer os, der sikrer, at det vi giver videre til de næste generationer, er noget, vi kan være stolte af. Vi skal være sammen om at tegne fremtiden. Det kræver, at vi har fingeren på pulsen, for der er fart på i Aarhus. Også nogle gange alt for meget fart. Når vi mærker efter og hæver blikket, bliver det tydeligt for mig, at det er fællesskabet, som skaber det Aarhus, som vi kender og elsker. Et Aarhus med livsglæde, også når vi bliver ældre. Hvor alle har råd til et godt hjem i en hverdag, der er grønnere, tryggere og fuld af muligheder. Det er det, der gør mig stolt af at være en del af Aarhus.